så hælder der er 4 runder, og jeg vinder den her, og jeg vinder den, og du vinder den, og du vinder den. Så er det 4 runder. Kan vi ikke sige 2? Okay, så vinder jeg begge. Så vinder jeg begge 2. Nej. Ja, vi skal lige op. Nej, du vinder ikke begge 2. Du vinder den ene. Ja, det er den her. Du vinder den ene, og du vinder den, og jeg vinder den anden. Ja. Og så er det, jeg lige går sådan. Og så. Okay, klar? Ja. Nej, Og så. nej, heldigvis, jeg starter her. Stå ret. Nej, heldigvis, jeg står her nu. Okay. Jeg filmer nu. Okay. Stå ret. Sit down, please. Monster truck. Det er Mads. Næste runde.